Mollebær. Jeg er sgu mega klar, jeg glæder mig. Det bliver godt. Det er jo det vilde læste sted, det her allerede nu. Altså. Det er meget let, man skal styre. Det er lidt ligesom, når man kører alt muligt andet, så kan man nærmest bare lige ved at trykke lidt på styret, få den til at følge med rundt. Et lille svingforløb her fra græsset her, der testede lige anden gear af, en og en. Så vi starter med dig, Mikkel Slotsbøl. Hvad så, racer? Jeg kan godt mærke, at jeg mangler sådan lidt, at jeg træder og styrer med mine bremser, eller røven glider ud. Ja. Jeg prøver virkelig at forsøge at styre den på gassen. Jamen, det skal du skal nok være meget smooth på gassen, og så klemme, og så bare dreje en lille smule herop. Og så have positionen. En Mads Weidemann. Ja, lige nøjagtigt, fordi, og så lige kigge lidt. Mads Weidemann, så går det bare, som han siger. Ja, lige præcis. Er du kommet i toren? Ja, ja. Det sagde hun også i går. Præcis. Det er bare noget, når man siger, der. Ja. Er du? Er du helt i toren nu? Nej, nej. Vent lidt, jeg skal lige hente noget. Så er det bare mere. Ja.
udviklet sig derude. Nej, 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 nej. Og okay, det var kun fordi, jeg kunne lige køre til hende. Hold nu kæft. Fedt, tak. Det er sjovt. Det er fedt, Mustafa, derovre. Vi er alle sammen bare det vildeste mustache. Ja. Sandstykke nu, og så kommer vi faktisk ud på et åbent sandstykke, som er, der skal man bare lige igennem, sådan have, hvad hedder det, stabil fart på, ikke? Thank you.
Det var sgu alle pengene værd, som man siger. Det var kæft. Vi skal have ned igen. Altså. Ja, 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 ja. Og så siger, nu har vi prøvet. Nu skal vi træer. Ja. Nu, ja, nu skal vi have det i træer. Ja. Det der med toeren, det har vi jo prøvet. Ja. Toeren, det bliver for kedeligt nu. Det er hverdag nu. Ja, det får vi rigeligt af. Ja. Hver gang man tager på arbejde. Kom der, så vi kan få det her tøj af, hvor I har begyndt at svede rigtig meget nu. Det er ikke noget galt, kan jeg se. Men det er Connie, der du ved, endnu en gang lige skal fedte sig lidt ind. Det er så